Altså, hvis jeg kunne gå tilbage til Ida dengang og sige, at det er ikke noget tabu, det her, det er faktisk okay at fortælle folk om det, så havde jeg helt klart gjort det. Det kunne være, der sad nogle mennesker, der også har brug for det. Jamen, jeg var lidt nervøs for at starte på det, og så fik jeg talentspejder. Jeg endte med at gå videre med det. Alle møder, de blev bare ved med at blive bedre og bedre, og dem, man snakker med, de er ret gode. Det er godt til at kunne forstå en. Altså, jeg kan huske, det var sådan lidt nervepænt, fordi jeg har aldrig mødt personen også, men det er også sådan, efter nogle på møder, så begynder jeg at blive virkelig tryg, sådan, og det begynder at blive meget bedre, sådan, jeg forstod, sådan, hvorfor det hele, sådan, det kunne hjælpe mig. Ja, altså i starten var faktisk, at det var sådan noget lektiehjælp, altså efter skole, fordi der var ikke nogen, der havde sådan sagt til mig, hvad det egentlig gik ud på. Jo, min matematiklærer fat i mig på et tidspunkt og sagde, at om det kunne være en god idé for mig at få en talentspejder. Fordi jeg følte overhovedet ikke med i skolen på det tidspunkt. I starten var jeg lidt skeptisk, jeg gad ikke helt. Jamen så fik jeg lige et møde, og vi lige fik snakket om, hvad det egentlig var, og ja, hvordan det ville gavne. Ja, så endte jeg med at sige ja til det, og det fortryder jeg slet ikke. Og efter det, så jeg har egentlig haft det godt, og ja, det er bedre og bedre. Jeg gik op til mine lærer på min skole og sagde, at jeg føler mig, at jeg kommer til at være bagud i forhold til alle de andre. Og så sagde hun, du kunne tilmelde dig til talentspejder. Det kunne være en god hjælp for dig. Jeg blev spurgt, om jeg havde lyst, eller min far gjorde, om det kunne være noget for mig. Det er ikke meget op i hånden, eller ikke så meget skole. Så det var først, altså da jeg startede til talentspejderne hos Connie, min mentor, at jeg fik at vide, hvad det var og forløbet. Men det er jeg glad for, at han sagde ja til. Jeg blev tilbudt af min lærer, om det var noget. På det tidspunkt havde jeg det ikke ret godt sådan socialt og sådan noget i skolen, og så tænkte de kunne hjælpe mig, så ja, så sagde jeg egentlig ja. Det kunne, hvad har jeg mest sagt? Også man godt sige sådan lidt, ikke dum, men sådan lidt medplaceret. Sådan, nu er jeg meget stærk på det sociale. Jeg tænker ikke så meget skole, jeg tænker, okay, har jeg virkelig brug for hjælp? Men når man starter på det, så tænker man jo helt anderledes, at det ikke er sådan en form for en psykologhjælp, men en mere form for en personlig udvikling, hvis man kan sige det sådan. Fordi der er mange, der har mentor. Man kan også nok bruge en dagen i dag, så det er jo helt klart noget, der gør en stærkere og hjælper en videre. I starten, jeg tænkte mig lidt over, jeg kunne egentlig være hjemme og lave et eller andet lige nu, jeg kunne være sammen med vennerne, men det skulle lige lave sådan til en vane, og så bliver man glad for at komme derhen. Så kunne vennerne godt lige vente en time, eller computeren kunne godt lige vente en time. Jeg synes, det blev så dejligt at have den time om lidt. Jeg synes slet ikke, det tog min tid eller noget. I slutningen, sådan midten der, så begyndte jeg godt til nogle venner der. Og ja, nogle af sikkert følelsesvis der står over. Altså så, jeg fortalte det heller ikke rigtigt, men sådan, det var mere, når jeg var færdig, så fik jeg lidt mere selvtillid og sådan. Så hvis de spurgte ind til det, så var jeg sådan helt okay med at fortælle om det, og fortæller stadig gerne om det i dag også.